hjertelig velkommen i ferieregionen Grünes Bienenland, området mellem Nord- og Østersøen ved grænsen til Danmark, der har meget at byde på. Guten Tag. Guten Tag. Moin. Wie? Morgen. Wir haben doch 3/4. Bei uns sagt man den ganzen Tag Moin, auch wenn es draußen schon dunkel ist. Wir möchten 2 Wochen bleiben. Wir haben hier sehr, sehr viel zu bieten. Sie werden staunen. Kommen Sie doch bitte mit. Ich möchte Ihnen einiges zeigen. Her finder du Slesvig-Holsteins største flodlandskab. Det ensartede landskab med dets egne idylliske vandløb og jævnt skrånende bakker er et paradis for naturelskere. Landskabet er velegnet til al slags aktiviteter, både fordringsfulde kulturoplevelser og ren afslapning. Se til, når den lokale tækkemand lægger stråtag. Nationalpark Vadehavet opleves bedst til fods. Cyklister forefinder her et cykelparadis med jævnt skrånende bakker og mangfoldige seværdigheder. Badeferien nydes enten i klassiske kursteder, ved vidunderlige sandstrande eller rolige badesøer. Wellnesscentre. Kunsthåndværkermarkeder inviterer til handel. Du befinder dig i Vikingelandet. Du møder dem overalt. Intet andet sted vil du have 2 så store have tæt op ad hinanden og med så forskellige karakterer. Betydningsfulde slotte og museer byder på samlinger og udstillinger på højt niveau. Informations- og naturcentre leverer baggrundsviden for alt det, du ser her og oplever. Oplev de imødekommende og gæstevenlige mennesker her i byen. Knyt nye venskaber. Vores afvekslende og vandrige landskab er præget af istiden. Langt væk fra enhver industri byder det samtidig på ro og rekreation. Byer som Flensborg opfylder alle dine ønsker om shopping, gadecaféer og maritime havnepromenader. I egnen Grünes Bienenland mødes mange danskere. Med skibet kan du inden for 2 timer nå deres hjemsted som her i Sønderborg. Oplev en eventyrlig ferie med wellness, rekreation og spændende oplevelser. Her findes noget til enhver smag. Og med familien eller alene, nyd egnens mangfoldige muligheder.